har prøvet en mange forskellige sport og en masse nye venner. Der er en masse fede oplevelser med både håndbold, fodbold og gymnastik især. Der synes jeg får meget ud. Specielt, men det er rigtig godt. Og det er et fedt sammenhold, vi har haft. Og det er meget det, jeg også lægger vægt på, at det skulle være. Det er skønt. Man vil helst ikke hjem i weekenden, men man står så gerne bare blive heroppe hele tiden. At der er tid til lektier. Det er lidt svært at sige hvad, men jeg tror også, jeg er blevet styrket mere i det der med at komme på gymnasiet bagefter og sådan noget. Det har hjulpet mig. Det tror jeg også, det kommer lidt an på, hvordan man selv kommer med indstilling til det faglige heroppe. Hvis man gerne vil have noget ud af det, så kan man sagtens det. Man får også rigtig meget ud af det, også selvom man bare går her for at komme i skole. Nu har jeg lige været ved tysk i dag, så det gik jo godt. Det havde det nok ikke gået sidste år. Jeg synes, det er godt. Altså, lærerne de er nærmest altid om en, og vennerne de er der også, hvis der skulle ske noget. Altså, der er altid noget at lave. Det er en masse kammerater. En ny måde at være på, tror jeg. Finde ud af, at man godt kan være selvstændig, selvom man stadigvæk har mor og far lige ved telefonen. Jeg har fået en masse nye venner, oplevelser og fundet ud af, hvordan det er at leve sammen med andre personer 24 timer i døgnet, end bare min familie. Det er en god skole, som har vægt på nogle rigtig gode ting, synes jeg. For eksempel det med sport og sådan noget, som jeg også gør meget. Det er mega dejligt. Det er sjovt og skønt, men også hårdt til tider. Det er en meget, meget bred efterskole. Der er plads til alle, uanset hvad for nogle interesser man har. Jeg synes, at det er en dejlig skole at gå på, helt sikkert. Også bare uden for skole, for eksempel. Det der med, hvad for nogle valgfag der er, og kammerater. Jeg har udviklet mig selv, synes jeg, som person, med at når vi tager til Norge, for eksempel i hytterne, at man har et ansvar for at rydde op efter hinanden og lave mad. Og sådan personligt, ja, får et ansvar. Jeg tror, jeg er blevet stærkere personligt, også ved at kunne klare lidt modstand og ikke bare kunne sige, at jeg tænker lige på mig selv, men også skal tænke på de 110 andre, der er heroppe omkring mig. Og her i de sidste dage, der begynder det jo at blive lidt trængt, og folk skriver på Facebook, at nu er der kun 16 dage tilbage, og det begynder at blive lidt særligt nu. Det er en efterskole, der går op i fællesskab, og det synes jeg, det er det vigtigste.